fortsætter. God gamle Nikolaj Stockholm, der lægger den her bold ind. Men igen, Nikolaj Larsen vågen. Gundelach. Patrick Christensen. Det er lidt stillestående OB-angreb. En mulighed for boldføreren. Det skal helst være to. Måske løbe for tredje mand. Og så blev det for let læseligt. Og satte den høje bold ind omkring Okoro, Runje. Ja, det er svært. Se her, stillingen i toppen af Superligaen, som den ser ud lige nu. Hvis Nordsjælland skulle holde fast i de 3 point, altid det tidspunkt at sige det på selvfølgelig, ja, så vil de have selvfølgelig konsolideret deres anden plads, men også have slået et hul på 13 point ned til OB, og det var en af Julemands indgangsbønnen til kampen her også. Indgangsbønner. Han sagde, at vi kan koble OB af os i kampen om medaljer. Ja, vigtigst af alt, selvom selvfølgelig os medier, jeg begynder jo også at spekulere lidt i FC København, som kom ud af posen med kun et enkelt point. Nordsjælland har set gode ud, så handler det i første omgang først og fremmest om at få den her anden plads med eventuelt Champions League. Glimrende OB-spil. Der er til gengæld offside. Meget fine takter fra Patrick Christensen omkring banens midte. Offside på Kasper Kusk. Må komme ned fra offsiden, tror jeg. Æffelsnært. Ja, OB fået arbejdet sig bedre med. Helenius. Kampen af Ivan Runje. Thomsen og frispark til OB.